Hej og velkommen til. I dag der vil jeg lige fortælle lidt om, hvad jeg gør, når jeg kommer ud til en sø. Vise hvordan at jeg laver Tamarella-teknikken og tegner og fortælle lidt. I dag der har jeg valgt at bruge vores baitform og to farver powerbait. Jeg har valgt sort og orange. Når jeg bruger baitform der, så plejer jeg gerne lige at tage, vi har noget binemartenolie. Tager jeg lige og smører den med. Skal sådan set bare lige have et enkelt dryp ned i. Bum. Og så tager du bare lige fingrene og gnider det ud ned i. Det giver noget duft og smag til baiten, det har den i forvejen, men det gør også, at baiten slipper lidt nemmere i formen, når du skal have baiten ud. Og jeg smører begge halvdele af formen. Og der skal altså kun lige 1-2 dråber i, det skal ikke flyde i olie dernede i. Så tager jeg 2 klatter. En lille klat sort. Og en lille klat orange. Sådan der. Sætter dem sammen. Krogen ind i midten. Mellem baiten der. Lige trykker det lidt sammen, så det er sådan en lille kugle eller en lille klump. Baitformen, så lægger jeg den bare ned i kuglen der, linen ud igennem slidsen, der er oppe i spidsen der. Tager den anden side af formen, presser bare sammen. Bum. Op der. Så er der en lille revne her, så kan du lige klemme den. Og så popper baiten næsten op af sig selv, sådan der. Så fjerner du det overskydende. Så har du den her, den spinder altså rundt, sådan her. Selve langsom indspænding. Og det kan vi godt lide i Tamarella, langsom indspænding. Så har jeg monteret baiten der. Der er selvfølgelig andre former, man kan bruge også. Så nu i dag har jeg lige valgt at bruge vores baitform. Så gør jeg sådan her. Så lader jeg mig ned til vandet, og jeg fisker på i dag. Jeg starter ud med at fiske på cirka en halv meters dybde cirka. Og det er sådan set bare ud med den. Stille og roligt kast. Stopper den op, lad det lige synke ned. Og måden jeg holder på stangen på, det er så fat om den sådan her, en tommelfinger på, eller en pegefinger på hedder det. Og så kører jeg lige så stille. Der er rimelig skarp blæst i dag, så det kan være lidt svært. Men så begynder jeg bare med teknikken her. Og vippe det derude, og det er altså stangen, det er altså stangen, der skal lave arbejdet. Du skal kun lige holde ved lige med tommelfingeren, og du skal, altså bevægelsen, den skal ligge i håndledet. Det må ikke være hårdt for dig at stå og lave Tamarella-bevægelsen. Så det er sådan set spidsen på stangen, der skal arbejde, og det er derfor, det er vigtigt at have en ordentlig Tamarella-stang, som er lavet ordentligt til formålet. Fordi hvis du har en, der er lidt for stiv, så er det altså så skal du lave alt for meget arbejde selv, og så står du og bliver øm i armen. Og det er super vigtigt, at din arm den roterer rundt, når du spænder ind selv ved lav hastighed. Og du skal hele tiden holde øje med dit fløj. Slår det lige en halv millimeter eller 2 ved siden af, så er det altså fordi der er en fisk, der har taget avnen. Jeg tror der var noget der. Eller var det en bølge? Jeg tror bare det var en bølge. Og så hvis det virker som om, at fløjet gør en uregelmæssig bevægelse, så hellere lige stoppe op,
Giv den 10 sekunder, lige se. Rykker fløjet sig en lille smule, så er det altså fisk, der leger med det. Og det er det, der er så fedt ved Tramarella-fiskeriet her, fordi du ser selv de mindste nap. Dem ser man altså på fløjet derude med det samme. For eksempel hvis du fisker bombarda eller hvad man gør, der mærker du huggene, før at du ved, at fisken er derude. Jeg prøver lige at stille lidt på fløjet og fisker en lille smule dybere. Så går jeg ned på, hvad er det, 1 meter, 1,5 meter. Bare lige for at se, om de står dernede. Men det er det, jeg siger med bombarda, der mærker du huggene, og der får du altså ikke de ørder med, som er super forsigtige. Der får du ikke registreret din nap der og mærket nappene. Det gør du altså her, fordi du har det sensitive fløje derude. Og hvis og det altså det lyver ikke, hvis der er en fisk, der rører ved det selv. Bare den er hen lige at røre ved avnen, så vil fløjet altså have en uregelmæssig gang i forhold til hvad det plejer, når du kører det ind. Selvfølgelig står du og popper med det og sådan noget, men når du har prøvet det nogle gange, lige oplevet det nogle gange, så til sidst så har du altså indøvet det. Det er en lidt speciel teknik, og man skal altså øve sig lidt. Man kommer ikke sovende til det. Det gør man ikke. Men prøver det over. Jeg fisker gerne lige af i en vifte. Når jeg står et sted, nu har jeg bare lige stillet mig her, så fisker jeg sådan lige lidt af til den ene side og til den anden side, og sådan lige prøver lidt og lidt forskellige dybder og sådan noget. Men det er simpelthen bare at køre med den, og det er spidsen på stangen, der skal lave arbejdet. Det er ikke dig, du skal kun lige holde den ved lige med håndledet. Og pas på, at du ikke står og kører med armen i stedet for eksempel, fordi så har du altså balladen med, at du bliver øm i armen, og det er så træls, hvis du skal stå en 5-6 timer og fisk. Fordi Tramarella, du må ikke blive øm i armen efter det, eller noget, så har du altså så har du gjort det en smule forkert i hvert fald. Men der er jo hver har sin måde at gøre det på. Det er sådan lidt forskelligt, hvordan man vælger at gøre det. Men det er når du står og popper med fløjet der, det er, du sender simpelthen nogle trykbølger ud i vandet, som fisken kan mærke nede langs. Den har sådan nogle, hvor den kan føle nede langs siden af kroppen. Og er den aktiv, og ved den noget, så vil den gå op og undersøge, hvad er det, der sker. Og så kommer baiten bare kørende lige forbi kassen på den. Og så vil den højst sandsynligt forsøge at tage det jo. Og det er det, man går ind med den Tramarella-effekt her, når man sender de der trykbølger ud fra fløjet. Så er det, man går ind og tiger ørden på alle dens sanser. Og det der med, at baiten roterer, og du bruger 2 farver som blinker, eller det giver sådan en blinkeffekt ned i vandet, når du spænder ind. Det er altså noget, der lokker ørden til, men der er selvfølgelig nogle dage, der vil de bare ingenting. Og der kan man altså stå med alle sine talenter, og så er det bare sådan. Men det er altså, hvis de er i hughumør, så er det her altså, så er Tramarella altså med til virkelig at tire dem og få dem i hughumør, eller få dem til at hugge. Og det er lidt forskelligt, hvordan man vælger at stå med stangen. Er det
Hvis det er hele blikstille for eksempel, så er det smart at stå med stangen lidt højt, så du har linen kørende direkte ud til fløjet i luften. Men blæser det lidt, så er det bedre at stå med stangen lidt ned omkring vandoverfladen. For godt nok ikke vibrationerne 100% så godt derude, som hvis du har linen gående i en lige luftlinje ud til fløjet. Men det er lidt bedre, fordi så tager vinden ikke linen. Se om ikke jeg kunne lokke en fisk til hug. Men det er simpelthen bare at arbejde med det. Man kan aldrig forvente at fange noget i de første 20 kast. Og samtidig så skal man altså lige søge rundt og arbejde lidt på at finde den. Men det er ikke bare lige super nemt i dag i hvert fald. Så vil lige prøve at gå ned i den anden ende af søen, lige at tage et par kast, se om man kunne være heldig. Det er åbenbart en lidt svær dag i dag. Jeg har snakket med nogle af de andre, der er herude. De siger også, at det har været lidt svært i dag. Jonas, det er fedt, det sidder flot. De vil ingenting i dag. Nej, Ikke det. det har jeg hørt. Har I fanget noget, eller? Nej, ikke endnu. Vi forsøger. Men I har opgivet. ja, sådan er det jo. Ja, der kunne I selv høre. Der var andre, der ikke havde haft held i sprøjten, så der slog fløjt lige en smule til siden. Blev det til mere? Tror jeg ikke, det gjorde. Så kører man bare videre igen.
Og hernede i den anden her er der lidt mere vindstille, så derfor stiller jeg mig med stangspidsen lidt højt. Får bedre vibrationerne ud. Jeg er ikke super livlig i dag. Det må man sige. Og det er jo det der er. Altså hvis fisken ikke vil noget, så vil de ingenting. Så kan man sgu stå med alle sine talenter. Men hvis de er i humør til at bide og vil tage der, så var der fisk. Yes. Nej, den røg af. Der var jeg for ivrig. Men der var fisk, den tog sådan set det hele. Tog baiten og løb med det. Men det var det, jeg har taget. Hvad har jeg taget? 30-40 kast. Vi startede ned i den ene ende af søen. Gik op i den anden for at se, om der skete noget der. Der skete altså lidt mere heroppe. Alle de andre siger, det er en svær dag i dag. Det kunne jeg også høre på dem, der gik forbi. De havde givet op, men jeg kommer med mit tramarella og tiger fiskene lidt, og så er de der. Altså, nu ved jeg ikke lige, hvor mange timer de har været her, dem der var før, men jeg tænker en 3-4 stykker eller noget. Det er jo det, man normalt gør. Men det var lidt om, hvordan jeg gør, når jeg kommer ud til en sø og starter op på mit fiskeri og så videre. Tak fordi I så med.